500. Skulle du være med dig? Så siger jeg tak. Fordi du var med. Nå, så bliver det den 1. december, og vi for alvor er gået ind i julefrokostsæsonen. Og i dag, der vil jeg prøve at fuck lidt med tarteletten, som jo er en klassiker ved de her højtider her. Jeg vil nemlig prøve at lave noget sødt chokoladefyld til tarteletten. Fordi på overvejde, der findes mange retter, som kombinerer det søde med butterdej eller noget, der minder om. For eksempel apfelstrudel eller tærter eller bare helt almindelig wienerbrød. Så hvorfor ikke også gøre det med tarteletten? Mit navn er Mathias. Jeg tager skeen i den anden hånd, og de ting, du skal bruge til at lave retten, det er det her. Til at starte med, så bringer du fløden i kog, og i mellemtiden, så kan du veje 75 gram mørk chokolade af, lidt kakaopulver og en lille smule sukker. Og når fløden koger, så hælder du egentlig bare tingene i, og så rører rundt, indtil det bliver en lækker creme. Ja, og min chokoladesauce, jeg ved ikke, om man kan se det på billederne her, men den fik en lidt sjov konsistens. Den blev lidt skilt, tror jeg. Hvorfor, det ved jeg ikke helt, men altså, jeg er heller ikke perfekt. Men det smagte godt. Det gjorde den sgu. Så griber du en saks, og så klipper du de tørre abrikoser i små stykker. Det er meget lækkert, fordi så får du lidt at tygge i. Og så for at gøre tartelletterne ekstra lækre, inden du putter dem i ovnen, så tager du noget og smelter noget smør, putter en lille smule appelsinsaft i, og så pensler du tartelletterne med det. Jeg havde ikke en pensel, så jeg brugte bare en ske. Og det er faktisk et trick, jeg har lært af Umut, som han viste i Godmorgen Danmark. Så skud ud. Og så skal vi egentlig bare samle tartelletterne. For som Kierkegaard engang sagde, livet skal leves forfra, men forstås bagfra. Ligesom at tartelletterne, de skal... Eller... Ja, nej. I hvert fald, når du skal samle tartelletterne, så er simpelt. De lune tartelletter, en skumfidus ned i, chokoladesauce ovenpå, aprikoser på toppen. Værsgo. Og du kan lige dyrke retten ud her. Så er det blevet tid til at smage på de her tartelletter, og i dag der er det min ven Busk, som skal smage på den sammen med mig. Hvad er dit forhold til tartelletter, Anne? Jeg skulle med dem. Du ved, man kan bare køre dem ned. Jeg glæder mig til at prøve dem her. Okay. Du klar? Og grunden til, at vi sidder med overtøj på, det var fordi, der ikke var noget varme i min lejlighed den dag, på grund af noget vejarbejde. Tilbage til videoen. Chokoladesovnen, den er meget gennemtrængende. På den gode måde, eller? Ja, den smager rigtig godt. Hold op, jeg er vild med det. Ja, rigtig. Ja. Den der sprøde butterdej der. Ja. Og så med chokolade, det, der er et land med det, der bare fungerer. Undskyld. Åh, satan. De her aprikoser her. Men ikke smage dem så meget. Nej, de falder lidt ja, det gør det. Igennem. Ej, det må jeg sgu sige, det er faktisk positivt overrasket over det her. Jeg ved sgu ikke lige, om jeg vil færdiggøre det. Jeg har fået nok. Det smagte fint. Om det vil sådan være noget, man kunne lave i fremtiden. Mm. Men du skal tænke på, når man serverer den her, så er det efter, man har haft en forret og en hovedret. Mm-hmm. Og så kommer der sådan en tung en her, Ja. Hvad kunne man putte i stedet for ellers? Nå, fuck skulle jeg have det fra? Hvad? Det fanden skulle jeg have det fra? Ved du hvad man kunne gøre? Mm. Man kunne sådan dyppe den, så det er sådan chokoladefondue. Så det bare lige bliver sådan dækket af chokolade? Ja, præcis. Faktisk ikke helt dumt. Skal jeg lige tage din... Jeg var for den her. Kun den her. Ikke de der krummer. Super, tak. Og på sådan en chokoladetartelet her, hvor mange søde kartofler vil du smide efter den? På en skala mellem 1 og 5. Hvorfor? Det er fordi, at det er jo normalt tarteletter, det er jo saltret. Ja. Og så har jeg gjort dem søde her. Ligesom kartofler, det er normalt en salt ting. Og så er der noget, der hedder søde kartofler. Du ved, der er et eller andet sødsalt, der passer ind i det her. Ja, ja, okay. 3 ud af 5. 3 ud af 5 søde kartofler. Søde. Den mangler nogle flere smagseksplosioner. Chokoladen var god, men jeg føler, det var det, jeg fik. Jeg ved ikke helt, hvor blev skumfidusen af. Og den kunne jeg faktisk tydeligt smage. Kunne du det? Ja. Sådan gik det til, da vi smagte på den her ret. Og husk på derude, tarteletter, det er jo egentlig bare en skal, hvor man kan putte alt muligt sjov fyld i. Så det er bare at give den gas derude. Nye undersøgelser viser, at tobaksrygning faktisk ikke er så usund igen, så længe tobakken den er biodynamisk og er dyrket øst for Atlanterhavet. Det skal Tommy Kenter gøre os meget klogere på, fordi han har investeret en masse tid og penge i en tobaksplantage i Zimbabwe. Så kig med i næste afsnit, hvor han kommer hjem til mig og skal smage noget mad, jeg har lavet. Farvel. Nej, det kører, de siger det i hver eneste episode. Okay. Det er Dragon Ball Z, det kommer til Netflix, har du set det? Nej. Ja. Okay.
Altså det originale? Ja, ja. Ja. Har du nogen i munden? Mm. Tænderne. Åh, oh, du har sådan en del. Nå, det er en bums. Fuck it.